Jeg har fået to tilbud, jeg skal bare ringe. Klar. Det der, det er syg. Spiser den eller hvad? Ja. Are you here for the fee? Ja, ikke. Jeg har fået to forskellige tilbud, og det ene er bedre end det andet. Så det tager vi så. Det er dårligt af dem.